Velkommen tilbage. One Club Challenge igen. Driver den her gang. Så vi skal lave par. Glider lidt, men den er god, mand. Klasseslag. Vi har under 200 meter ind, og der er en bunker foran, så vi skulle gerne venstre om. Vi skulle gerne trille den venstre om. Det bliver selvfølgelig driver for dæk her. Det værste vi kan, det er at komme i bunker foran greenen, så må vi tage den derfra. Vi skal lave par jo. Et godt slag det der. Det er et vanvittigt godt slag det der. Yes, vi ligger her. Jeg har ligesom prøvet at finde ud af, hvad fanden jeg gør her. Se om vi ikke kan hugge ned bag den med den flade her. Jeg ved det ikke. Det bliver vi nødt til. Vi har driver. Vi skal op og se om vi ikke kan lave en god par her. Sygt. Det virkede. Det var sgu meget godt kommet op det der, lige med at bruge bagsiden af driveren. Imponerende. Vi har et langt pot. Vi kommer op, det er det vigtigste. Vi ligger i 3, så vi skal 2 pot for vores par. Sæt. For vores par. Klasse. Jamen det færdiggør vores vanvittige One Club Challenge med driveren her. Det var sindssygt. God par. Kun med driveren. Føler jeg nok var en af de svære test. Men vi kom op af bunkeren, det var ligesom det vigtigste. Ses næste gang.